kom det sidste konvojhold fra det danske beredskabskorps hjem til Danmark fra eks-Jugoslavien. Mange er her fra området på holdet. Vi var med til deres afskedsparade i Zagreb. Det er så vores sidste konvoj, det her. Og det er sådan lidt mærkeligt. Når vi kommer hjem, det er helt sikkert, at vi vil savne det her. De veje, vi kører her, de er generelt meget besværlige at køre på. Den vej, vi kører på nu, det er en af de gode veje. Nogle gange, når vi kommer op i bjergene, så sneer det. Der kan være solskin nede i lavlandet. Men når man går op i bjergene, så er der sne. Så man skal være forberedt på alt det her. Nøgleordet for konvojen er sikkerhed, men her skal den skaffes uden våben. De militære FN-styrker er her også, men er upopulære. Kroaterne bebrejder dem, at de ikke griber mere aktivt ind over for serberne. Derfor holder beredskabskonvojen en omhyggelig distance til FN's militære enheder. God eftermiddag. Hej. Hej. Er det god dansk? Ja, hele vejen igennem. Overalt markerer danskerne flittigt, at de er civile og ikke sendt af FN, men af EU. Kun en gang daglig har danskernes leder kontakt til FN-styrkerne, når han er til sikkerhedsbriefing i deres hovedkvarter. Og her er dansk flag ingen garanti mod at komme under fjendtlig ild. Sker det, er ordren klar og komme væk. Det vil sige, så snart der er en chauffør, der melder, at der bliver skudt på ham, så sætter vi bare speederen i bunden, og så kører vi ud af området hurtigst muligt. Er der så en lastbil, der bliver ramt, og den ikke kan køre videre, så skal den ud i grøften. Hvis det er sådan, at chaufføren også bliver ramt, og han ikke kan komme ud selv, så fortsætter lastbileren bare. Og når vi så er kommet i et sikkert område, så vender konvojlederen tilbage og henter chaufføren. Man forlader i hvert fald ikke området uden at have alle med. Og der kommer 2 modkørende personbiler, der holder en Mercedes til venstre ved at køre ud. Det er helt klart, at man skal jo have tænkt tingene igen. Og hvis ikke at man godtager det, for eksempel det, at jeg skal køre tilbage og hente en chauffør, så skulle jeg selvfølgelig ikke være taget herned. Gennem de sidste 2 år har frivillige fra beredskabskorpset kørt over 500 konvojer i eks-Jugoslavien. Nu pakker de sammen efter at have bragt over 10.000 tons EU-nødforsyninger ud til alle krigens parter. Til gengæld har de vigtige erfaringer med sig hjem. Ja, vi har fået en masse know-how. Katastrofeberedskabskontoret inde i Beredskabsstyrelsen har fået en meget stor ekspertise i, hvordan man skal køre sådan en operation, som er 1700 km væk fra et hovedkvarter. Ja, her har vi så min konvojlederbil, Gertrud. Tidligere hed hun Lili. Det var den tidligere konvojleder, der havde det navn, men jeg kan så godt lide Gertrud. Det er så dejligt jysk, og så har man et rigtigt forhold til sin bil. Så det er jo mærket. Gertrud, hun har en masse ting i sig. Bilen den er faktisk 1 million kroner værd, siger man, med alt det radioudstyr og ting og sager herinde i bilen. Så vi har altså en pakning, der så mange mis under os. I vores bil, der har vi DMO'en. Det er den her. Det er Danish Mobile Office, kalder vi det. Det er her, hvor vi står og underskriver papirer. Her har vi vores kontor. Og det er der en vis hygge ved. Foruden kontoret, der har vi en masse andre ting her. Blandt andet har vi vores hjelme og vores skudsikre veste. De skudsikre veste, det skulle være det nyeste nye, dem her. Og der er en rigtig keramikplade her, som kan tage skud i en direkte vinkel. Og den har faktisk reddet liv. Også fra Danmark af, altså danske nødchauffører, der har haft den her på og været angrebet. Hvad har I udstyret herovre? Vi har en borger her, den kan klappes ud, og til borgeren, der hører der så et specielt lægunderlag til. Et lægunderlag, som man suger luften ud. Når man suger luften ud, så bliver det hårdt. Det vil sige, at en mand, der har brækket ryggen, han kan lægges oven på det lægunderlag her. Så suger man luften ud, så stiver de ham af. Stiver ham simpelthen af, ja.
Vi har blodplasma og saltvand, og vi har morfin og masser af sprøjter. Det vil sige, at man kan faktisk lave en operation på vores chauffør. Man mangler bare lægen. Og det kunne man måske finde hernede, hvis det skulle være. Det håber jeg på at kunne finde. Og så har han bedre udstyr, end han ville have ellers. Ja, helt sikkert. Det her kryds- og tværsblad fandt jeg i bilen. Hvad skal du med det? Når vi kører fra Kroatien ind til den selvudråbte Republik Srpska, så bliver der tjekket load. Det vil sige, at den last, vi har med, bliver tjekket. Og det er tit sådan, at de sådan småprovokerer os, fordi er der bare et lille problem med papirerne, jamen, så sidder vi og venter. Og de skal bare lige ringe, men altså, det tager en time at ringe og sådan noget. Så vi sidder ofte og venter og vil tjekke, mens der er. Men det tager jo bare med godt humør. Hvad har det været det bedste ved at være hernede? Jamen, det er, når man kommer ud til lokalbefolkningen på de små varehus, hvor folk de er meget taknemmelige for, at vi kommer med deres mad. Fordi at nogle steder, der er lige før de sulter, så der er de virkelig brug for hjælp. Nu er der så nogle af holdene, der har langt større lastbiler, end I har. Hvad forskel gør det på, hvad I laver? Det gør, at de store lastbiler, de kører hovedsageligt på store veje, motorveje, og også de små lastbiler. Vi tager alle de små veje, bumpede veje. Votre travail, il me semble, est supplémentaire l'un à l'autre, n'est-ce pas? Oui, puisque donc on se répartit le travail entre... on a une différence de capacité de camions, donc nous on travaille avec des gros camions de 22 tonnes, et les Danish travaillent avec donc des camions plus petits, plus adaptés à des terrains plus difficiles, comme dans les îles par exemple, où nous on pourrait pas aller par exemple. Den her bil har fået en speciel dekoration. Ja, det må man nok sige. Den er... Vi var ude på en ulykke her for 3-4 uger siden. Og der er en grund til flaget her. Ja. Den er ikke blevet helt pæn endnu. Bliver den repareret, inden I skal hjem? Nej, den bliver ikke mere repareret, end den er her. Hvad skete der? Jeg kørte op i enden på den bil herovre. Jeg kørte forrest, så kom vejlederen bilen foran. Så bremsede han, og sagde ikke noget på radioen. Så fik jeg stoppet min bil, og det nåede Henrik så ikke. Han kørte så op bag os. Har været lange diskussioner bagefter om, hvis skyld det var? Nej, det er ligegyldigt. Okay, havde vi haft noget mere erfaring, så havde vi også haft snighed på, for det skete. Nu har du så erfaring. Nu har jeg lært meget, og det har været dejligt at være her, for vi har virkelig lært at køre bil. Danskernes nærmeste makkere har været de tunge drenge fra det internationale MAN-team. I think this team here is part of an organization whose collective experience goes over several years down here. And because of the formation of this organization, that collective experience is passed on. So they're certainly going to be missed. They're definitely a professional core and a great bunch of guys. Mester Steiner. Og så står holdet for en gang skyld ret på gelid og tager afsked med maner. Der læses takkebreve fra både muslimske og kristne ledere i de områder, der har fået hjælp fra danske konvojer. Since their arrival to the Banja Luka area, they always had the best reputation. When delivering humanitarian aid, they even unloaded the truck themselves, and that always impressed the local people. I am well aware of inconveniences and dangers of such work. I would therefore like to thank them for their courage too. Farerne ved konvojkørselen kender danskerne. I et bagholdsangreb i Maglajtunnelen faldt Niels Broman, Jimmy Nygaard og en kroatisk tolk. De blev æret og mindet med et minuts stilhed. Please convey the message to your government that all members of the Danish civil defense teams have represented their country as good ambassadors. They all have brought honor to the Danish flag and the colors of the European Union. Tak for alt. Og så blev EU's fortjenstmedalje uddelt for 3. gang, endda 2. gang til danske konvojfolk. Og til sidst var der kaffe og et kyndigt råd om at tage god tid på hjemturen. De har været uden for landet, uden for Danmark, i helt nye omgivelser, blandt nye mennesker. De har set meget lidelse, de har set mange vanskelige forhold. Og så kan de mentalt undervejs langsomt vende sig til, at nu slutter den tid i deres liv, og undervejs under rolige forhold vide nu, at det er på vej hjem. Og
deres psyke kan nå ligesom at følge med i deres krop.